Så skal vi i gang sætte et yderst interessant V5-spil denne onsdag aften på Royal Canyon Arena i Odense, og vi gør det altså med et løb med en vingefuld deltager. 8 af slagsen skal ud over 2.140 meter. Omsætning i V5-spil omkring de 120.000 her med kort tid til start. Spillernes foretrukne i første og anden afdeling er 2 heste for Frans Prehns træningskvarter, der begge køres af Bio Jørgensen. I første afdeling 8 Nobody's Buyer, og i anden afdeling nummer 4 Notice Flying PH. Deltagerne er godt på plads, så det betyder, at vi om lidt kommer ned forbi publikum og kan lægge koncentrationen på starten. Startvognen accelererer, klar til at sende deltagerne ud på de 2.140 meter. Der gik starten til tredje løb. Problemer for 4 Nina Corleone, der galopperer som så mange gange før. Indvendigt nu galop også ind mod første sving for 3 KKLL. I føring 2 og Nikitop. Indvendigt bag den førende har vi godt med nummer 1 One More Girl, så galopperer i første sving også nummer 6 Mass EC. En rolig indledning for løbets favorit nummer 8 Nobody's Buyer, der er placeret nede bagerst i feltet. Foran 5 Ofeo Langdel, der går frem til nummer 2 Unikitop. Lige bag der lurer nummer 1 One More Girl. Men det er 5 Ofeo Langdel, der er gået til føring. Og den er på vej op og passere de første 500 meter, har gjort det på 16,0. Frem udvendigt er nu nummer 1 One More Girl. Og der indvendigt sidder så nummer 2 Unikitop. Og 2 Unikitop får altså svaret position op indvendigt bag den førende. Det betyder, at nummer 1 One More Girl sidder som første hest i anden spor. Perfekt som anden hest i anden spor sidder favoritten 8 Nobody's Buyer. Der bag så trods galop ind mod første sving har 3 KKLL. Tredje hest indvendigt er 7 Lisbeth Blæsbjerg. Og så er der faktisk rigtig langt til de øvrige. Her var deltagerne om lidt op og passerer de første 1.000 meter. Er det 5 Ofeo Langdel, der forsøger at dæmpe farten noget. Vi har åbnet på 19,5. Så det er altså lykkedes for John K. Hansen at få dæmpet farten. Udvendigt sidder staldkammeraten 1 One More Girl. Indvendigt sidder fortsat 2 Unikitop, perfekt placeret i anden par udvendigt nummer 8 Nobody's Buyer, der bag sig har nummer 3 KKLL. Slutter indvendigt, gør 7 Lisbeth Blæsbjerg, op til feltet også kommet nummer 6 Mass EC. Gentagende galopper og diskvalifikationer for nummer 4 Nina Corleone. Ny galop bagerst i feltet noterede vi også for 6 Mass EC. Og så synes den også at forsvinde, så kommer angrebet for 8 Nobody's Buyer. 8 Nobody's Buyer angreb i tredje spor for Bio Jørgensen og tager sig hastigt frem udvendigt på den førende. Og ind mod sidste sving presser nummer 8 Nobody's Buyer på indvendigt, forsøger 5 Ofeo Langdel. Og det er altså ind mod svinget. De kæmper hårdt om positionerne forrest i feltet, hvor 8 Nobody's Buyer er gået til føring. Vi har lidt problemer nede i feltet. Galop i starten af sidste sving for nummer 1 One More Girl. Det er favoritten i føring 8 Nobody's Buyer. Godt med fortsat på anden pladsen har vi nummer 5 Ofeo Langdel. Tredje hest i øjeblikket 3 KKLL. 2 Unikitop synes at være træt. 7 Lisbeth Blæsbjerg kæmper for 4. plads. Men det er 8 Nobody's Buyer. Den er fortsat i føring. Den har aldrig vundet vedløb. Nu kommer 5 Ofeo Langdel tilbage udvendigt. Og så galopperer 8 Nobody's Buyer. Og så er det John K. Hansen, der kan sætte sig til rette. Og så får den karrierens første sejr. 5 Ofeo Langdel vinder sikkert foran 3 KKLL, og på afstand som tredje, nummer 2 Unikitop. Ja, det blev dramatisk det her. Favoritten 8 Nobody's Buyer galopperer altså for Bio Jørgensen, og så kunne 5 Ofeo Langdel altså vinde første afdeling af V5-spillet. Og det var altså Ofeo Langdel, der vinder uden problemer faktisk. Og så gik andenpladsen altså, som vi vil se om lidt, på afstand til 3 KKLL, og derefter var det 2 Unikitop. Ja, vi kan se det igen. Altså galoppen for 8 Nobody's Buyer, og så bliver det en sikker sejr til 5 Ofeo Langdel. 5-3-2 så jeg indløbsrækkefølgen for tredje løb.